Hvad? Hvad er det der? Hvad er det der? Det er da mit fineste tøj. Kan du ikke se det? Jo, men det skal vi jo bruge i år til sølvbryllup. Jeg skal op bruge det i dag. Jeg skal op til hvad? Jeg skal op på kronen. Ud af dansen med ham der? Ja. Hvorfor nu det? Han har lige inviteret mig til fest her. Han ringede lige her for. Jamen, du er gift med mig. Derfor kan jeg godt danse med en anden mand. Ja, altså til mere end at bare danse, og det ved du godt, Birgit. Og ved du hvad? Jeg gider slet ikke høre på det pis længere, jeg gør ikke. Ved du hvad? Du skal fucking ikke være mig utro, du skal ikke. Birgit altså. Hvad laver du? Jeg lægger mit tøj sammen. Hvorfor det? Ja, fordi jeg lige har vasket det. Okay, vi snakker ikke sønderjysk mere. Okay.